Godmorgen. Velkommen til vores produktlancering. Hvad er det på det her? Kom ind. Godmorgen. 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 Hjælp. Hej, hvor er det fedt. Ja, den skal du altså lade sådan noget. Det er nice. Det er very nice. Det er very nice. Nye navn. Og det Godmorgen. Så nu kan du se, hvad altså... Fortryder du ikke, at du har forladt i SSN? er jo vildt, hold da op. Jeg har bare lavet det fint, mand. Det er jo sindssygt. Hvor vi ser, at bliver det godt. Hold da op, hvor har I haft forfølge. Helt nye navn. Ej, hvor er det flot. Hvor tidligt har du været her? Wow, just for me? Yeah, it's only for you. Det er fedt. Hvor har I været effektive? Hold kæft, hvor er det flot. Hvor er I gode. Ej, hvor er det skægt. Ja. Hold da, hvor lang tid jeg brugt. Hvad er i gang? Hvor ser det godt ud? Hvor er det stort? Jeg skulle da have taget mine gule støvlerhøjner. Ja. Ja. Kom lidt lidt. Flot. Det er sagt super flot. Det er I også. Nu kæft, hvor er det sindssygt det der. Er det ikke godt? Det der, det er jo helt hjernet.